SiteTech er en robotvirksomhed, der udvikler bæredygtige løsninger til byggebranchen. Jeg hedder Martin, jeg er founder af SiteTech. Vi er drevet af at automatisere. Vi vil gerne fjerne det hårde, fysiske, nedslidende arbejde. Grunden til, at SiteTech har bygget en fugekræsningsrobot, det er fordi, at det er en meget tung, nedslidende proces, og tænkte, det her det må kunne laves bedre og smartere. Robotten bliver ikke træt, den har ikke brug for pause, og derved så kan vi sørge for, at vi altid har en god kvalitet gennem hele projektet. Kunden vil opleve en bedre kvalitet. Kunden vil have noget materiale til deres ESG-rapporter. De er sikre på, at de ikke kommer til at benytte sig af social dumping, ved at det er os, der kommer ud og hjælper dem. Når man ringer til os, så er det den klassiske proces. Vi kommer ud, giver en pris, og så tager vi hele opgaven. Vi vil gerne både fjerne fuge og også putte fuge i igen, så vi laver en total facaderenovering.